Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Jeg taler der lidt lav, fordi at jeg har flyttet til en lejlighed, og jeg vil helst ikke vække nogen, som stadig sover eller har brug for ro. I dag der skal vi vise jer en dag med mig. Jeg skal mange ting i dag faktisk, mere end jeg plejer at gøre. For eksempel, der er startet på en FGU, og vi har hjemmeopgave i dag, hvor at vi skal rydde op på vores værelse. Vi har noget at rydde op, så det er dejligt. Så skal vi også lige prøve at få styr på mit computer, fordi at den har siddet frossen i et spil i flere dage nu, og så vil jeg prøve at komme ud af det. Så vil jeg prøve at tvinge mig selv til at gå ud og købe ind, fordi det er faktisk noget, jeg har svært ved. Fordi at det her i aften, der kommer min mor på besøg, hvor hun skal være her i hele weekenden. Så det bliver fantastisk. Okay, så noget, som jeg lige vil starte med, før jeg spiser morgenmad og får mit nattår ud, så tror jeg lige, at jeg prøver at finde ud af, hvordan jeg får kommet ud af det her spil. Så ja. Okay, så computeren ligger faktisk på gulvet. Jeg ikke, at det kan jeg godt forstå, at man måske lidt underligt. Og jeg har faktisk set. Og jeg spurgte inde på en Facebook-gruppe, hvordan jeg kan lukke den her. Jeg kan lige først tænde den en gang. Og som I kan se, så er det Sims 4, jeg er inde på. Men jeg har fået vide, at man skal prøve at trykke på Alt og F4 på samme tid. Så lad os bare prøve. Det er ikke rigtigt, fordi jeg sådan sker noget. Kan jeg holde det inde? Ja. Det er ikke rigtigt, fordi der sker noget. Hvad med alt GR? Skal jeg trykke på den? Ja, det sker ikke rigtig noget. Ved du hvad? Jeg prøver lige at finde nogle andre kommentarer, som kan vise mig det, og så prøver jeg med det. Okay, så jeg har prøvet at trykke på Windows stået her. Og så har jeg prøvet at genstarte computeren, fordi der står lukke, at den lukker alle apps. Så ja, det har jeg prøvet. Og så har jeg prøvet at se en YouTube-video omkring det. Og jeg har bare søgt på How to force close a game on PC. Så det er sådan set det. 100%. Det ser ud til, det har vi jo. Ja, det virkede. Oh my god. Opdater Steam. Okay, lad os. Ja. Jeg lader gøre den ting. Så er det noget tid til noget morgenmad. Og jeg vil lave det, jeg næsten laver hver dag, når jeg
jeg har fri i hvert fald. Og det er en bolle med ost og noget pålægsrullet på. Så ja. Ja, så noget smør, så noget ost. Så er det blevet lavet. Nu vil jeg bare lige sidde og se noget YouTube, imens jeg spiser min morgenmad. Som jeg sagde i starten af videoen, så har jeg fået en hjemmeopgave fra min FGU. Og den hjemmeopgave er faktisk at rydde op på min klasse. Og til starten med tænkte jeg ikke, at jeg havde så meget at rydde op. Men der er faktisk lidt. Den der store for eksempel, den tørnede i går, og jeg har ikke sat den på plads endnu. Min sengebord er lidt rodet. Min store stol, den står og sådan ret midt på gulvet. Jeg har nogle par ødelagte bukser der. Og så har jeg også ting på den der på mit skrivebord. Og så har jeg også noget fra i en aftensmaden i går, som jeg ikke har vasket op endnu. Så ja, der er lige nogle ting, jeg skal lige have ryddet op. Så ja. Hej guys. Jeg har faktisk ikke rigtig fået filmet så meget. Jeg håber, at jeg har filmet lidt mere. Og klokken lige nu, det er 5:30. Så min mor kommer lige her om en halv time. Og jeg gad bare lige at sige, at det her er det fra den her video af. Og ja, så ses vi jo bare næste gang. Husk at like og subscribe. Så ses vi.